Se den her. Jeg hader den slags døre. Det gør jeg altså. Ej, med tre pladser. Der skal ikke være biler med tre pladser på anden række. Det er noget pis. Det er en misforståelse. Hvad med noget lort? Jeg synes, det er det mest latterlige. Jeg hader det der. Det ser fiskeragtigt ud. Jeg hader det. At få våd og kold hud, det kan jeg fandme ikke lide. Hvad tror I, han synes om Snapchat? Jamen, du kan da se, hvad det indebærer. Det indebærer, at man skal sidde ved den lortetelefon hele tiden og være klar, hvis der skulle komme noget. Det er totalt imod. Ja. Totalt imod. Ja. Jamen, jeg forstår. Du er helt vred, men jeg forstår det ja, faktisk godt. Ja, jeg bliver vred over det. Jeg hader det der. Jeg elsker is. Det gør jeg generelt. Også som dessert. Men også som en, man lige kan ryge til sig på en tankstation til en Magnum. Det elsker jeg simpelthen. Vi ser en sofistikeret måde at bede nogen om at lukke røven på. Det er smukt og råt på en gang. Ja, men samtidig har man jo slet ikke brug for at sætte ord på. Nej. Hvad skal jeg sige? Bilen Citroën, den oprindelige bil Citroën, den er en forbindelse til livets oprindelige funktioner, synes jeg. En, man lige kan ryge til sig på en tankstation. Arh, det er måske en overdrivelse. Det er godt. Kære kaktus. Godt lide dig. Kaktus. C-A-C-T-U-S. Kaktus. Det er noget pis. Det er en misforståelse. Det kan ikke være anderledes. De vindbrydende pinde heroppe. Det er noget pis. Hvad er de til? Det kan man undre sig over. Jeg ved sgu ikke, hvad de er til. Det er en misforståelse. Sprogfejl. Du lavede sprogfejl. Nej. Det gør jeg aldrig. Der er sort. Så det er, jeg griner. Kan jeg ligge inde i det? Det er en misforståelse. Kan jeg ligge inde i det? Nej, det kan jeg sgu ikke. Men det kunne, man kunne godt ligge der og sove. Lukke igen. Modstå fristelsen til at kravle ned i det. Det er, hvad det kan blive til for den 25 år, ikke?